Hej, i den her video der vil jeg gennemgå opgave 2 i IS, og jeg har markeret de ting, vi får oplyst fra start af. Så jeg åbner lige IS, og husk at være på VPN, fordi ellers så vil den ikke samarbejde IS. Okay, så når jeg har åbnet IS, så kommer jeg direkte ind i equation window, og jeg skriver lige, at det er opgave 2, det handler om det her. Og så starter jeg egentlig bare med at definere, hvad vi får at vide. Og vi kan se, at kondenseringsfordampningstemperaturen er 50 og 0 grader henholdsvis. Og så får vi at vide, at der er en overhedning på 5, skriver bare komma her med et almindeligt dansk komma. Så er kuldeydelsen i 0, den er lige med 20 kW, og kompressoren afgiver varme til omgivelserne, og det anslås at være 1000 watt, så køl, den er lige med 1 kW. Så har vi egentlig tastet ind, hvad vi lige ved. Så kan vi starte med, ja, vi kunne for eksempel starte med at fastlægge trykniveauerne. Og vi ved, eller vi kan slå op, hvad P1 er med Ctrl+Alt+F. Og det vi gerne vil finde, det er faktisk mætningstrykket. Og det er for R134A. Der. Paste. Så ved vi sådan set, at trykket i tilstand 1, det er lige med mætningstrykket til T0, som er fordampningstemperaturen. Tilsvarende så kan vi klare højtrykket sådan der. Vi kan godt prøve lige at trykke Ctrl+Alt+F igen, og så, nu har han så valgt acetone, det skal være R134A. Så der er det så TK, vi bruger, og P3, det er så lige med P2, og P4 lige med P1. Så er der styr på trykniveauerne, så kan jeg FN F2, eller gå herop i Solve og tryk, og så kan vi se, at så kører den egentlig. Der er ikke rigtig noget at regne endnu, men man kan for eksempel se, at den har regnet de her tryk. Og det vil jeg gerne have til at være et bar. Sådan der. Så kan vi egentlig starte med at opskrive energibalancerne. Og hvis vi starter med kompressoren, så ser den sådan her ud. QMR gange H1 minus H2 plus den tilførte el-effekt minus den der røg min VPN lige 2 sekunder. Så burde jeg være tilbage. Så det var for kompressoren i energibalancen, hvor køl, det er varmetæppet. Så kan vi tage kondensatoren.
Og ekspansionsventilen, den er dejlig nem. Der har vi bare en nærmest isental proces. Og så den sidste vi mangler, det er fordammeren. Og der ser den sådan her ud. Yes. Så kan vi prøve at solve igen. Fn F2. Og så siger den så, at der er 15 ligninger og 18 variable. Og på sigt der vil vi gerne lige mange variable og ligninger. Men det skal nok løse sig. Indtil videre så udkommenterer jeg dem lige med 2 backslashes. Fordi så kan den køre uden at brokke sig. Så hopper vi videre til tilstande. Og der kan vi starte med tilstand 1. Lige husk apostroferne eller citationstegnene, tilstand 1. Og der ved vi, at T1 den er lige med til 0 plus overhedning. Og så kan vi faktisk regne H1 ved at finde entropy. Og vi vil gerne regne den som funktion af temperaturen og trykket. Så det er sådan set fint nok. Det kan man justere her. Og det er i tilstand 1. Sådan. Jeg skylder måske lige at sige, hvordan jeg kom ind i det der, eller ind i den funktion, som jeg var i før. Og det er Ctrl Alt F, eller man kan finde den her op i Options, tror jeg, Function Info. Og så er det vigtigt at vælge den her Thermophysical Properties, og så vælge det input, du nu skal have, og vælge det output, du skal have her, og vælge det kølemiddel, du arbejder med. Og så kan man egentlig smart hernede bare få den til at bruge, eller indeksere, at det er tilstand 1. Yes. Jeg kan lige prøve at køre for sjov skyld og se, om det kan den godt finde ud af. Så kan jeg så se her, at den lige mangler lidt enheder. Så jeg højreklikker, og så trykker OK. Og der skulle jeg nok også lige at sige, at når jeg har kørt den, så kommer du ind i det her Solution Window, som er Ctrl U. Hvis du vil derhen og Ctrl Y, så kommer du hen i det her array, som er ret smart, som ordner de her tilstande og værdierne for hver tilstand ret smart, som man kan bruge senere også. Okay, så har vi styr på temperaturen, entalpien og trykket i tilstand 1. Så slår vi også lige, entropien op. Det er sådan set også fint, det der. Så er der styr på det. Tilstand 2. Der har vi egentlig kun styr på trykket lige nu her, men vi kan regne H2S man kan skrive den, eller man kan slå den op. Og der ved vi sådan set kun, nu skriver jeg den lige, så jeg ikke bliver forvirret, mens jeg skriver. Der skulle stå S der. Og vi kender også trykket. Så det jeg egentlig gør her, det er, at jeg siger, at jeg slår entalpien op, hvis nu kompressionen havde været isentrop. Så det vil sige, havde samme entropiniveau som i tilstand 1, og trykniveau som i tilstand 2. Yes. Og grund til, at jeg egentlig gør det, det kommer jeg ind på senere.
Okay, så er der tilstand 3. Vi ved ikke så meget om tilstand 2 endnu, men det kommer vi til at vide. Tilstand 3, som er efter kondensatoren, der ved vi, at det er kondenseringstemperaturen minus underkølingen. Og vi ved også, at H3, den er lige med, nu slår jeg den lige op, samtidig lidt hurtigere. Entalpien i tilstand 3, den er lige med det her. Så har vi styr på tryk, temperatur og entalpi i tilstand 3. Nu går vi videre til tilstand 4. Og der ved vi at hvis vi tager temperaturen, slår den op igen, temperature, der, og entalpien, så jeg kan finde den der. Sådan der. Der kan godt være sådan lidt gymnastik i lige at få slettet og passet det her inputs til fra funktionerne. Men i hvert fald så det er trykniveauet i tilstand 4, og så entalpiniveauet i tilstand 4. Og entalpiniveauet ved vi faktisk, hvis vi implementerer den her ligning, fordi at den er den samme som i tilstand 3. Så det prøver vi lige at køre og se, om den klarer. Det gjorde den ikke rigtigt. Der var lidt enheder. Bum. Så kan vi også se, hvis vi kører den ind. Jeg prøver lige igen. Nå, det er fordi jeg har skrevet sådan, så har jeg defineret dem rigtigt. Og den foreslår tit enhederne, men en gang imellem foreslår den ikke, så skal man skrive dem manuelt ind, hvis man vil have, at den skal give 0 fejl. Så no unit problems were detected, og så er vi glade. Yes, så har vi styr på, hvis vi kigger i arrayet, så har vi styr på faktisk alt interessante tryk, temperatur og entalpi, undtaget i tilstand 2. Men vi kan faktisk få styr på tilstand 2 ved lige, og hvis jeg kan finde ud af at lave den her tegning. Fordi så har vi entalpien henad her, og trykket opad, og så fra 134A kunne den se sådan her ud for eksempel. Og vi starter lige med at definere trykniveauerne her. Så for en isentrop proces vil den følge en isentrop herop. Her har vi tilstand 1, og her har vi tilstand 2 herop. Og den entalpi vi har her, den vil hedde H2S. Og det er faktisk den vi har regnet.